Jeg har selv oplevet, hvor befriende det kan være at tale om alt det, der fylder. I livet springer vi ofte over det med småt, men lige her giver vi det den opmærksomhed, det fortjener. Her inviterer jeg gæster ind, som hjælper mig med at bryde tabuer og skabe et trygt rum for ærlige og åbne samtaler. Jeg hedder Amalie Tørring, og jeg er din vært. Velkommen til det med småt. Opioider. Er det noget, du kender? Hvis jeg siger heroin, ved du nok godt, hvad det er. Og måske forbinder du det også med den form for misbrugere, som hænger i en kælder eller på et gadehjørne. Og som måske ikke har haft de helt samme livsforudsætninger som dig selv. Hvis jeg så nævner morfin, så forbinder du det måske med noget ganske ufarligt. Du får det jo på hospitalet af fagpersonale i hvide kitler. Så hvordan kan det sættes i forbindelse med heroin? Det kan det, fordi begge er opiater. Altså en form for stærke smertestillende midler. Heroinen er kemisk ændret, så det bliver meget hurtigt optaget i hjernen, hvorimod morfin optages langsommere. Men begge er altså lige afhængighedsskabende. Tal fra Sundhedsstyrelsen viser, at flere og flere unge bliver indlagt med opioidforgiftning. I 2018 var det hele 47 unge mellem 16 og 20, der blev indlagt. Og i 2023 var tallet steget til 141. Det svarer altså til en stigning på 200%. Jamen, velkommen til dig, Emil. Tusind tak. Og tak, fordi du har lyst til at være med. Selvfølgelig. Du er inde, fordi at du har haft, et langt anstrengt forhold til opioider. Det er egentlig meget godt fortalt. For at starte det hele fuldkommen kronologisk, vil du så ikke prøve at tage mig tilbage til før du overhovedet blev introduceret for de her opioider, men bare tilbage til dig, og hvem var Emil, inden du stiftede bekendtskab med misbrug? Jo, meget gerne. Jeg har altid været meget aktiv, altid været meget sådan glad. Altså, jeg kan huske, en aktivitet, jeg kunne have som barn, det kunne være at flytte en stor bunke sten hen til et sted, og så flytte det hele tilbage igen. Altså sådan, så jeg har altid godt kunne lide at bevæge mig. Altid synes at sport var sjovt. Altid elskede at spille fodbold, primært. Udover det, så er jeg vokset op i en almindelig familie med en storebror, en halvsøster, og så bliver mine forældre skilt som 10-årig. Men ellers en glad kernefamilie, ganske som alle andre. Fuldstændig. Der var ikke nogen forudsætninger for, at livet skulle se lidt anderledes ud for dig? I hvert fald ikke så anderledes. Du har hele tiden været glad for at spille fodbold. Ja. Vil du ikke lige prøve at sætte os lidt ind i hele det her aspekt af dit liv? Jo, altså som sagt, så har jeg altid elsket at bevæge mig, jeg har altid elsket sport. Som lille barn, så bliver jeg kørt til fodbold af min, jeg kan ikke huske, om det var min mor eller min far. Jeg havde det så meget de første par gange, men ender så med at elske det. Og så er det primært det, jeg bruger min tid på, både min fritid, men også i klub. Ja, altså der går noget tid, også før jeg sådan rigtig slår igennem, også i Ribe. I mange år, der er jeg ikke den bedste overhovedet. Jeg er heller ikke den anden eller tredje bedste. Så i lang tid, der er jeg bare en af de andre. Så det er først senere hen, at jeg sådan ligesom begynder at få et andet niveau. Jeg begynder at blive bedre. Så en dag så spørger min far, om jeg kunne have lyst til at prøve kræfter med at spille i en Superliga-klub, eller et sted, hvor der er mulighed for det. Og det gør du så? Ja, det er jeg med. Og du starter i en ny klub? Ja. Hvor gammel er det, du er her? Jamen, jeg tror, jeg er 15 år gammel eller sådan noget. Okay, du er 15 år gammel. Ja. Er det den her klub, nu har du jo fortalt mig lidt, inden vi har sat os her i dag. Det er noget med, at du starter i en fodboldklub, hvor du tænker, at nu skal du gøre karriere. Ja, altså jeg starter faktisk på det dårligste hold. Jeg kommer til som en, som
ikke har, altså, der har ikke været nogen aftale. Der er ikke nogen, der har set mig spille. Jeg kommer bare og siger, jeg vil gerne spille her. Så ligesom alle andre, så starter man jo på, altså fra 0 af, fordi at der er ikke nogen, der har set mig spille. Men der går ikke så lang tid, før at jeg kommer fra tredje hold til anden holdet, og så efter en sommerferie, så ender jeg så med at spille på første holdet, så ja. Det går meget hurtigt. Ja, det går lidt hurtigt, men det gør jo så også, at dem jeg sådan kender, dem der er på min alder, altså mine venner, dem stopper jeg med at spille med. Ja. Hvordan har du det altså på det her tidspunkt? Jamen altså, der sker jo det, at jeg begynder sådan at få beskeder fra sådan mine gamle holdkammerater, hvor de sådan skriver sådan sjove beskeder, sådan hvad så Superliga-spiller og sådan, ja, fordi at jeg lige pludselig er blevet skiftet til et højere niveau, end dem jeg plejer at spille sammen med. Så jeg begynder sådan at få sådan en tro på, at ja, at der kan blive, altså det kan blive til noget. Samtidig så er jeg på et hold, hvor jeg stort set passer mig selv. Fodbold, det er jo en kæmpe holdsport, og det er utroligt svært at spille godt, hvis man ligesom ikke har det godt på det hold, man er på. Og jeg taler ikke med nogen som helst. Der er en gammel Superliga-spiller, som hedder Henrik Andreasen. Han er faktisk den eneste, jeg taler med. Altså, han er jo dobbelt så gammel som mig. Så ja. Så du har ligesom ikke et fællesskab det her sted? Nej. Du begynder at være mere alene? Ja. Og hvornår er det så, du tænker, det er ikke det her, der kan lade sig gøre? Jeg bliver sgu ikke Superliga-spiller alligevel. Ja, altså, der er sådan nogle forskellige episoder, sådan, hvor at sådan, ja, altså jeg kommer ind fra træning af, og sådan, så mit sådan håndklæde helt vådt, eller sådan, der er sådan en slåsejs nede i min taske, eller når vi har flere træningspas om dagen, så går de andre sådan et sted hen og hænger ud, og så kommer tilbage til træning, og jeg sidder bare sådan og venter. Så ja, det er sådan der, jeg finder ud af, sådan, at for mig så er det ikke det værd længere. Altså sådan. Det lyder helt vildt hårdt. Altså helt vildt hårdt. Det er i hvert fald ikke de optimale forudsætninger for at udvikle sig. Det er i hvert fald, det er aldrig sjovt at være uden for et fællesskab, men specielt et fællesskab, hvor man skal forestille sig at være et hold, altså sammen om alting. Og specielt hvis du har haft et godt forhold til fodbold, og altså har fået venner der tidligere i livet, og så lige pludselig stå udenfor. Og jeg kan også forstå det som, at så længe du har haft den her drøm om fodboldkarrieren, så har du ikke været ham, der har festet hver weekend, prøvet dig med stoffer, alle de her forskellige ting. Nej, jeg har ikke prøvet noget som helst. Altså, jeg har drukket alkohol, røget cigaretter, de der ting der. Men ja, altså, mine venner begynder at eksperimentere med stoffer på et tidspunkt, hvor at, jeg er i stand til at sige nej, fordi at jeg har den her kæmpe store, vigtige del af mit liv, og det skal ikke ødelægges af stoffer. Så det giver super meget mening for mig at sige nej til de der ting, fordi at jeg skal spille fodbold, og de to ting hænger ikke sammen. Hvad er det så, der ændrer sig, da hele den her fodbolddrøm ligesom går i vasken, og det ikke længere er det, du skal? Hvad sker der op i dig og i dit hoved? Jamen, der sker for det første det, at jeg måske er lidt sur sådan på den her verden. Jeg tænker, fuck fodbold, og jeg rykker tilbage til Ribe, vil stadig gerne fortsætte med at spille fodbold, men ambitionsniveauet er ligesom faldet drastisk. Det bliver ikke til noget. Jeg har sagt stop, og jeg har sagt nej. Vi var også ude i, skal man kigge andre steder hen, hvor der er muligheder for eventuelt at spille på et ligahold igen. Men det
det ender med, at jeg rykker tilbage til Ribe. Og der er jo en begrænsning på, hvor højt et niveau man kan spille på. Og det er startskuddet til mig for at prøve stoffer. Ja. Så nu er du tilbage i Ribe, og du har ikke noget, der længere holder dig op på sådan en dydens hest. Altså, der er ikke noget, der holder dig tilbage fra at prøve ting og sager. Hvordan ser dit liv ud nu? Jamen altså, stadig bare en ung, risikovillig, festlig, glad type. Jeg er stadig sammen med de venner, som jeg altid har kendt. Dem, som jeg har været barn med og leget med. Så i bund og grund super gode relationer. Jeg har det godt med mine forældre, og jeg er faktisk, altså, jeg er okay tilfreds, selvom, hvad skal man sige, drømmen om fodbold er slut. Men på den anden side, så er der også bare den mur, der har heddet, hvad skal man sige, professionel karriere, den er væk. Så stofferne, de får lige så langsomt lov til sådan at snige sig ind i mine tanker, som noget, jeg sådan skal prøve. Og der går ikke så lang tid, så skal vi til en handelsskolefest, og så prøver jeg stoffer for første gang. Vil du så ikke prøve at sætte scenen for mig? Hvad er det for en aften, den dag du første gang prøver opioider? Jeg er hjemme med min storebror. Vi var altid utrolig mange venner, der var samlet der for at være til morgenfest. For det første var det mega hyggeligt, og man blev ikke forstyrret og alle sådan nogle ting. Men en morgen, så kommer der nogle piller ind ad døren, som viser sig og skal være morfin, men også noget, jeg skal bruge de næste 10 år af mit liv på. Jeg synes, jeg husker, at du sagde noget med, at din storebror faktisk har ville holde de her piller fra dig. Hvordan kan det være? Grunden til det er fordi, at han godt selv ved, hvor galt det kan gå på ekstremt kort tid. Ja. Så det er derfor. Hvad sker der inde i dig, første gang du prøver det her? Altså, hvad er det for en følelse? Hvad er det, der gør, at det føles så godt, at man kan få lyst til at blive ved med det? Altså i lang tid, så går det jo godt for min storebror i forhold til at holde mig væk fra morfin, oxy og piller. Men på et eller andet tidspunkt, så får jeg jo planlagt mig ud af det, og får ligesom rekvireret nogle af de her oxyer til en morgenfest. Og jeg kan huske, vi har taget nogle andre stoffer om aftenen, og så skulle vi så slutte af med de her piller, og jeg er sammen med 2 kammerater, som falder i søvn, og der prøver jeg de her oxyer for første gang. Så jeg ligger med 2 kammerater, som er faldet i søvn, og så tager jeg bare den ene efter den anden, efter den tredje, fordi at det er noget, jeg aldrig nogensinde har prøvet før. Og jeg kan slet ikke mærke min tær, fordi at det er bare sådan ren, altså fra bund til top, eufori, vild følelse, men ja. Og det her, det er morfin. Ja. Hvordan kan det være, at du tør? Altså nu spørger jeg, fordi at jeg ved faktisk ikke særlig meget selv om stoffer og hvordan og hvorledes det fungerer, når man rent faktisk går i gang. Men du siger, at du tager den ene efter den anden, efter den tredje. Er du ikke bange for, at det kan ende galt? På det tidspunkt, der var det ikke i mine overvejelser, at man kunne, hvad skal man sige, dø af det. Jeg tænkte, altså på den ene side, så er det jo fuldt lovlige piller. Der er ikke lige pludselig et eller andet i, som jeg ikke regner med. Jeg ved, hvad jeg får. Jeg ved endda, hvor mange milligram jeg får. Så jeg tænkte bare, at jeg stopper, når jeg engang falder i søvn. Så det er sådan, det ender, at jeg falder i søvn. Men dagen efter, når jeg skal rejse mig, der er det bare som om, at min krop reagerer sådan på alt det her, som jeg har indtaget, mens jeg bare har ligget ned, uden at bevæge mig. Ja.
Man skulle jo lidt tro, at når man vågner med sådan en følelse, at man så netop tænker, hold da kæft, det er skidt. Det skal jeg aldrig prøve igen. Men det er jo lidt det modsatte, der sker for dig. Ja, altså, jeg havde det skidt. Altså, jeg havde det meget skidt. Sveden, den løb ned af mig, og jeg kastede op, og jeg havde det virkelig skidt. Så det var helt klart en reaktion på, altså, det er jo en form for forgiftning af ens krop, der prøver sådan at komme af med alt det her igen. Men ja, der går et par dage, så synes jeg skal prøve det igen. Fordi at, ja, følelsen var så anderledes. Altså, jeg følte, det kunne sådan tilføre mit liv noget positivt. Hold da op. Havde du hørt om det før? Altså, vidste du godt, at det her, det var noget, der var, udover hvad din storebror selvfølgelig har fortalt, men at det er noget, der er farligt at give sig i kast med? Altså, jeg tror ikke, jeg så det som farligt. I hvert fald ikke mere farligt end alt det andet, jeg havde prøvet. Alle de andre slags stoffer. Men jeg begynder sådan at finde ud af, også fordi at jeg får det fortalt, vi er jo en stor vennegruppe, som alle sammen tager oxyer. Og jeg begynder at få at vide, at jeg skal huske at holde pauser. Ja, jeg må ikke tage det hver eneste dag, så skal jeg huske at holde pauser. Og der går ikke så lang tid, før jeg finder ud af, hvorfor. Og det er jo fordi, at du får rigtig hurtige abstinenser. Får du abstinenser, bare du ikke har taget det en enkelt dag? Ja, altså, det er jo en udvikling, som går utrolig langsomt. Men det er også en udvikling, der sådan sniger sig ind på dig, uden du sådan, reelt set opdager, hvad der er ved at ske. Så det er jo en langsomlig proces, men det er jo også, det er jo også det, der gør det svært sådan at se, og svært at forstå, hvad der er ved at ske. Fordi at du hele tiden føler, jeg kan godt gøre det en gang mere. Jeg kan godt gøre det en uge mere. Nu kan jeg godt gøre det en måned mere. Uden der sker noget ved det. Og jeg kan altid stoppe. Men ja. Opioider bedøver centralnervesystemet og hjælper hurtigt og effektivt på smerter. Der er dog den hage, at i takt med, at du tager dem, bliver din tærskel større, og du har dermed brug for at øge dosis for samme effekt. Hvis du tager mere, end din tærskel kan rumme, vil du overdosere, og det vil altså medføre, at din vejrtrækning stopper. Nogle af de mest kendte opioider er for eksempel morfin, metadon, fentanyl, oxycodon, tramadol og heroin. Lige for at være, altså så alle ligesom er med. Når du siger oxyer, hvad er oxyer? Jamen, oxyer er et morfinpræparat, som er, det er stærkt smertestillende. Det fås i milligram lige fra 5 til 400, jeg tror, i hvert fald i pilleform. Det er lige fra brækket kraveben til kræftpatienter, som ligger for døden, som får morfin. Det bliver brugt hen over en lang palette af alle mulige ting, lige fra en skade til til kræft eller voldsomme store sygdomme. Hvornår er det, at det begynder at blive en dagligdags ting for dig, og det ikke kun er morgenfester, være sammen med vennerne, hygge, hvis man kan kalde det det? Ja, men man kan sige, at det går jo fra en ting, som man gør, eller jeg gør, i en festlig lejlighed, eller en festlig forbindelse, til en morgenfest. Og så det næste er, at det går fra noget, at man godt kan gøre sammen med sine venner, en hyggelig aften, uden det betyder, nødvendigvis behøver at have noget med en bytur at gøre. Og så går det til, at du gør det selv derhjemme en gang imellem. Og så klip til, at du gør det selv hver dag. Wow. Ja. Og da du begynder at gøre det her selv hver dag, er du godt klar over, at der er noget galt, eller er det bare inde i din hjerne sådan, men det er en del af min hverdag nu, og det er sådan, jeg har det godt?
Ja, altså, jeg har jo en masse venner, som på mange måder har forsøgt at tale mig til fornuft, prøvet at hjælpe mig, eller få mig på rette kurs, eller i hvert fald sådan, ja, det er jo begrænset, hvor meget man kan gøre for et andet menneske, som ikke vil have noget hjælp. Men jeg tænker ikke, at det går så galt. Jeg tænker, at jeg nok skal kunne stoppe. Lige nu, der er mit liv bare bedre. Er der nogen, der kan mærke det på dig? Er der nogen, der stiller spørgsmål? Ja, altså ens tolerance, den stiger jo. Altså, og når jeg siger tolerance, så mener jeg jo ens dosis, man skal have for at få den ros, man gerne vil have. Så når du første gang prøver det, så skal du jo måske have 5 milligram, og så er du jo fået mere end rigeligt til at kunne mærke det. Men der går jo ikke lang tid, før at du skal have 80, 90, 100 for at kunne mærke det. Så det betyder også, at prisen stiger for dig. Ja. Hvor fik du pengene fra? Det er meget forskelligt. Jeg har solgt forskellige ting. Jeg har været god til at lyve over for mine forældre. Jeg har haft nogle venner, som har hjulpet mig, og så plus det løs, hvis man kan sige det sådan. Så det er alle mulige ting, man kan finde på at gøre for at holde det her kørende. Ellers er det slet ikke en mulighed. Du skal have penge for at kunne få det til at løbe rundt. Når du siger, at du løj over for dine forældre, var det både i forhold til at låne penge, eller også bare i forhold til, at du overhovedet var i misbrug, og hvad du bedrev dig med? Altså det er i forhold til alting. Altså man kan sige, da jeg først bliver hooked, så er hele mit liv jo bygget på en løgn. Fordi at min tilværelse, den går ud på 2 ting, og det er at skaffe penge og skaffe piller. Og så er det jo så med at skjule alt det her. Ja, så det er sådan det, der sådan er rigtig hårdt også ved sådan at være misbruger. Det er den her løgn, du skal have. Altså, og man sådan skal gaslight de andre jo, fordi at det er jo dem, der er blevet sindssyge. Ja, det er ikke dig. Ja, præcis. Wow. Prøv at tænke, at igen, vi har jo snakket lidt, og lige inden vi tændte mikrofonerne, så sagde du noget i nærheden af, at det er svært for de mennesker, der er i dit liv nu, eller som har lært dig at kende som den Emil, du er nu, at forstå, hvad det kræver som menneske at være misbruger. Altså det er et fuldtidsarbejde, fordi at du ligesom skal finde penge og finde piller, og hvis ikke du kan finde pillerne, hvordan finder du så pillerne? Samtidig med, så skal du have styr på din løgn, og have styr på, at det ikke siver ud. Og så, så er der jo også alle de her relationer, som man sådan langsomt får ødelagt. Altså brændte broer, alle mulige steder. Konstant intervention med altså de, hvad skal man sige, de venner, som er gode for mig, fordi at man bliver ved med at svigte dem igen og igen. Okay, så der var faktisk nogen, der sagde, hvad fanden foregår der? Ja. Okay, det var de venner, der vidste, hvad der foregik, men som jo så forsøgte at hjælpe dig ud af det, eller? Ja, altså de har i hvert fald gjort, mange af dem har gjort nogle utrolig grænseoverskridende ting, fordi at jeg har bedt dem om det. Altså, fordi at de skulle hjælpe mig med noget. Hvad har du bedt dem om, hvis jeg må spørge? Ja, altså alle mulige forskellige ting. Altså i forbindelse med behandling, så har jeg bedt nogen sådan om at lave en urintest for mig, eller for eksempel også ting med penge. De har kørt rundt på i byen med mig, hvor jeg sådan har været helt væk. Der er jo også en stor risiko for dem i alle de ting, jeg går og laver. Jeg har taget streger på nogle sindssyge tidspunkter i selskab med dem, hvor det kunne have gået ud over dem. Jeg har fået dem til at køre mig til det ene og det andet, generelt bare en gang imellem bare brugt dem. Ja, og det er jo det, man gør, når man ikke rigtig kan se konsekvenserne af ens handlinger. Ja. Altså jeg er jo bare
altså sådan sindssygt heldig, at jeg har dem i dag. De er der stadig? Ja. Wow. Det er alligevel, altså, det er nogle gode venner. Man kan sige, det der med at køre dig rundt og hjælpe dig, hvad skal man sige, i misbruget, Ja. det er selvfølgelig også, den er sgu ikke god, men på den anden side, hvem skulle ellers passe på dig? Altså, når du var helt ude. Ja, altså, og ligesom jeg har gjort med min mor eller min far, eller så har jeg jo også været god til at manipulere. Ja, du skal gøre det her for mig, fordi at ellers så stopper de min behandling. Du er nødt til at låne mig de her penge, fordi ellers så er jeg helt fucked. Noget af den stil. Og når man er gode mennesker med en samvittighed, som elsker dig, vil man jo gerne hjælpe, for man vil jo ikke have, at din behandling bliver stoppet, eller altså, at du dør af abstinenser eller andet, så bliver man jo nødt til at hjælpe dig, der hvor man kan. Og tænk, at han spørger mig om hjælp. Tænk, at han synes, at jeg kan hjælpe ham. Altså, og i virkeligheden, så er det bare... Ja, jeg må virkelig være en af hans tætteste. Ja. Den er hård. Men på et tidspunkt, så bliver du opdaget af din mor. Kan det passe? Hvordan er det, at du når til beslutningen om, at der skal ske noget? Jamen, det når jeg ikke til. Altså, min mor har været ved at tage mig i det mange gange, i hvert fald flere end en gang, hvor igen, jeg har fået manipuleret hende til at tro, at hun var gal på den, og tænkt, at hun kunne tro sådan noget om sin søn, og altså nærmest som om, at hun var sindssyg. Så jeg var ikke klar til at skulle have hjælp. For mig at se, så skulle det ikke stoppe. Det er kun fordi, at jeg har en ekskæreste, som fortæller det til min mor. Hvordan reagerer din mor? Altså, jeg tror på mange måder, at hun er glad for endelig at kunne se problemet. Altså sådan, det bliver lidt mere håndgribeligt for hende. Altså, men ligesom at vi sidder i dag og ikke ved en skid, så vidste vi i hvert fald slet ikke en skid dengang. Altså for 8-9 år siden. Altså overhovedet ikke. Så hun vidste heller ikke, hvad det var dengang. Hun troede, at vi kunne ringe til lægen, og så ville lægen give mig nogle piller, og så kunne vi måske lave en eller anden fælles nedtrapningsplan, og så var det slut. Jeg tror ikke, hun regnede med, at det ville tage 10 år. For hvor lang tid nåede du at være i aktiv misbrug? Jamen, det er jo så fra jeg er lige fyldt 18, og så i 20'erne, 22. Men jeg kommer jo tidligt i behandlingen. Ja. Og så kommer utrolig mange gange ind og ud af behandlingen. Okay, fordi at du relapser, falder tilbage? Ja. Okay. Der går flere år, før jeg er klar til at tage imod hjælpen. Jeg tager imod hjælpen, fordi at jeg skal. Men ikke fordi det kommer indenfra? Nej. Det er jo den, man ofte hører, at det ligesom skal komme indenfra, før at man kan nå nogle vejen. Men jeg er virkelig interesseret at høre om, at første gang din mor altså så tager dig i det her og prøver at finde ud af, hvordan du skal få hjælp. Hvad sker der? Hvad er stepsene? Altså kontakter I lægen? Eller hvem er det, I kontakter? Ja, altså min mor finder ud af det, og jeg tager hjem til hende sammen med min ekskæreste der, og vi taler om det. Og min mor siger til mig, at det skal nok gå, og jeg skal nok hjælpe dig, og jeg vil gøre det, der skal til, og vi tager til lægen i morgen, og så finder vi ud af det, og jeg er sikker på, at det nok skal gå, og at vi kan få nogle piller. Men jeg er jo misbruger, og jeg er stadig en kæmpe løgner, så jeg lyver også, jeg lyver om alt på det her tidspunkt. Jeg lyver om, hvor meget jeg har taget. Jeg lyver om, hvor tit jeg tager, og alle de her ting. Men vi kommer til lægen dagen efter, og lægen siger, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke udskrive noget til dig. Så mens vi sidder inde ved lægen,
så går jeg helt amok på min mor, fordi at hun havde jo lovet mig, at vi nok skulle finde ud af det, og hun sagde, og alle de her ting. Så det er ren kaos med den læge der. Og min mor, hun går jo i total panik. Men vi går derfra uden noget, og jeg er på vej videre, fordi at jeg skal ud og købe noget, ud og finde noget. Men vi ender med at få udskrevet noget. Min mor får noget udskrevet i hendes navn. Men fordi jeg har løjet om, hvor meget jeg tager, så det, vi får udskrevet, er jo alt for lidt. Så jeg vil have hele pakken. Men min mor vil ikke give mig hele pakken. Hun ved ikke, hvordan det fungerer her. Nej. Altså, at man har så høj tolerance jo i virkeligheden. Og hvis du så vidt jeg har forstået, hvis man så også får mindre, så begynder abstinenserne allerede der. Ja, altså du skal jo ramme et niveau af milligram for at stille dine abstinenser. Ja. Og i og med, at jeg har løjet om, hvad der skulle til, altså hvor meget jeg skulle bruge, hvor meget min krop skulle have for at fungere, så går det jo galt, fordi at vi får alt for lidt. Og fordi vi får så lidt, så vil jeg have det hele på en gang. Men du går jo faktisk til lægen og konfesser, altså du fortæller, at du er i et aktivt misbrug. Bliver der ikke lavet nogen form for behandlingsplan? Altså er der ikke nogen, der rækker hånden ud og siger, okay, så skal du starte her og her og her, og de kan hjælpe dig, så får du så meget, og sendte de dig bare hjem uden noget? Altså hun kan ikke gøre noget, min egen læge, men vi får kontakt til misbrugscenteret i Esbjerg. Ja. Og det bliver så mit første forsøg med behandling, som går helt galt. Okay, hvorfor går det helt galt? Altså der er flere forskellige grunde til det. For det første så er jeg stadig misbruger. Jeg tænker stadig som misbruger. Jeg opfører mig stadig som misbruger. Jeg er ikke klar til at få hjælp, hverken af nogen eller at hjælpe mig selv. Jeg har gået i behandling, fordi at jeg har nogle forældre, som forlanger, at jeg går i behandling. Altså for at hjælpe mig, for at vi kan komme videre. Men indenfra, der kommer det i hvert fald ikke. Men vi ender med at komme til en lægesamtale, og jeg bliver startet op i behandling. Og inden til samtalen, der kommer jeg til en læge, som, altså han er utrolig gammel, og det er der ikke noget galt med, men han viser sig at have en ekstremt dårlig dømmekraft, og han stiller mig nogle spørgsmål, som jeg aldrig er blevet stillet før, og det er sådan nogle spørgsmål, hvor jeg tænker, hvordan skal han blive klogere på mig, på mit misbrug, på hvad han kan gøre for at hjælpe mig. Det er i hvert fald så er hans plan, at jeg skal have 100 milliliter metadon, og så skal jeg så skære ned, i hvert fald trappes ned hver uge, sådan så at jeg ender på 0, fordi at vi skal ud og rejse til USA, og han lægger en plan for, at du skal kunne nå det inden USA. Jeg skal kunne nå at blive clean, inden vi skal ud og rejse, ja. Okay. Hvad sker der så? Jamen, der sker det, at jeg har jo hørt om metadon, så jeg synes jo, det er spændende at skulle prøve det, og i hvert fald så, jeg synes 100 ml, det lyder meget, men jeg tænkte også, at jeg har et ekstremt højt forbrug. Jeg tager utrolig meget hver eneste dag, så det er jo lægen. Og jeg var rent faktisk ærlig, da jeg var ved lægen. Der fortalte jeg om, hvor meget du tager. Hvor meget jeg tog. Netop fordi der har været det her med, at jeg så fik alt for lidt fra lægen. Så det var jo ikke gavnligt for mig sidst. Men i hvert fald så kører vi op. Det er min ekskæreste, der kører mig derop. Jeg får den her kop med metadon, som næsten er fyldt til randen. Og jeg drikker det. Og det der med metadon, det er altså
ved jeg i dag, det bliver brugt til heroin-narkomaner, stiknarkomaner. Okay. Og det fungerer sådan, at det er primært sådan, det hjælper dig til, at du ikke skal ud og lave kriminalitet for at få fat i dine stoffer. Så det skal ligesom stille dine abstinenser. Det skal ikke være en ros for dig, men det skal gøre sådan, at du har det normalt, og du ligesom kan leve, eller hvad man siger. Ja. Men selvom jeg ikke er på heroin, men er på oxyer, så mener jeg stadig, at metadon, det er løsning for mig. Men efter jeg har drukket det metadon, så går jeg ud i bilen, og allerede der kan jeg mærke, at det her, det bliver one hell of a ride. Altså det bliver vildt, det her. Vi har ikke kørt så lang tid, så kan jeg slet ikke se noget ud af mine øjne. Det tager en halv time til Ribe. Og da vi kommer til Ribe, der er det sådan helt sløret. Vi går i Netto, men er nødt til at gå igen, fordi at, jeg fatter ingenting. Jeg er i min helt egen verden, og jeg er sendt fuldstændig afsted. Min ekskæreste, hun går i total panik og ringer til min mor. Og da min mor kommer, så er jeg faktisk stoppet med sådan at trække vejret. Så jeg stopper sådan med at trække vejret normalt, og begynder sådan at holde pauser og hvad skal man sige, i vejrtrækningen. Og det er jo sådan, det er jo fordi dine organer er ved at lukke ned. Ja. Hold da kæft. Men I nåede hjem på det her tidspunkt? Ja. Ja. Og hele hans plan med, at du bare skulle have, sådan så at du fik det normalt. Ja. Den fejlede noget, så grum var. Altså, jeg ved ikke, hvad han har tænkt på. Altså, jeg kan trøste med, at han ikke er læge i dag, og jeg kunne sikkert have gjort mere ud af den sag, men jeg tror bare, at jeg er glad for, at det ikke gik værre til. I takt med, at overdoserne bliver flere, er en næsespray mod overdoser nu blevet tilgængelig i håndkøb på landets apoteker. Næsesprayen indeholder et antidot kaldet naloxon, som ophæver virkningen af opioider inden for ganske få minutter. Benytter du selv, eller kender du nogen, der benytter sig af opioider, kan det derfor være relevant for lige netop dig at anskaffe dig en. Og hvor lang tid går der så for, at du rent faktisk selv vælger at vil have hjælp? Jamen, der går noget tid. I 2019, der er der en fra vores vennegruppe, som dør af et hjertestop. Og han er ikke den eneste, men han er sådan den, som i hvert fald har sådan været, som jeg har været tættest på og brugt mest tid sammen med. Og han var den største, altså, hvad skal man sige, del af den gruppe, jeg var i. Så det er sådan et rimelig hårdt slag for, især for folk, som bliver clean. Fordi at når du bliver clean, så skal du til at forholde dig til dine følelser igen. Du skal til at lære, hvordan det er, ikke at være påvirket hele tiden. Det, og så at man er sådan tyndsligt, er at være ind og ud af behandling, er at aldrig have nogen penge, er at aldrig have noget socialt fællesskab. Der er ingenting tilbage, altså, og jeg har nok været startet op på behandling 10 gange der, eller sådan noget. På et tidspunkt, der får jeg også nej fra de forskellige behandlingssteder. De afviser mig på grund af pladsmangel. Så der er også perioder, hvor jeg slet ikke kan komme i behandling. Men da du så vælger at gå i behandling, altså hvor det kommer indenfra, efter de har været 10 gange, du har været i behandling. Ja. Hvad er det, der er dråben? Altså, hvad er det, der slår klik i hjernen på dig, der gør, at du rent faktisk vil tage imod det den her gang? Og hvad er det, de gør anderledes for, at det fungerer?
Jamen altså, jeg kan jo mærke udviklingen. Jeg kan jo mærke, at jeg skal have mere og mere og mere og mere hele tiden, for at kunne tilfredsstille mig selv, for at kunne komme op om morgenen. Jeg har intet liv. Rent faktisk, så har jeg et arbejde. Godt nok ikke et arbejde, der kræver super meget. Det er på et slagteri, hvor man stort set bare skal slå hjernen fra, og så gøre noget, hvis der er noget, der går galt. Så jeg kan faktisk godt passe mit arbejde, selvom jeg er virkelig meget i misbrug. Men udover det, så har jeg ikke noget liv. Jeg har ikke noget socialt liv. Jeg har det ikke godt med mine forældre. Jeg har det dårligt med mine venner. Jeg bor for nedrullede gardiner hjemme på mit gamle værelse. På det tidspunkt, jeg havde boet sammen med min ekskæreste, men vi ender også med at gå fra hinanden, og der kommer jeg hjem til mit gamle værelse og bor. Men bor for nedrullede gardiner, både i hverdag og weekender, og har ikke kontakt med nogen. Og det vil jeg gerne have stoppet for. Og så tager du imod behandlingen. Ja. Og den bliver anderledes end de andre gange? Ja, det gør den. Jeg ender med at få en plads igen i Esbjerg, som er tæt på, tager en halv time at køre. Jeg laver en aftale med dem, og de siger, at jeg kan komme på det her præparat, som, hvad skal man sige, det er et præparat, som tager dine abstinenser. Du kan ikke misbruge det, du får ingen ros ud af det. Når du er på det, kan du heller ikke få tilbagefald. Så der er kun utrolig mange gode ting ved det. Det er også det, jeg får i dag, kan jeg sige. Men det havde jeg været på et par gange før, så det vil jeg selvfølgelig gerne tilbage på, fordi at det er muligheden for at få et normalt liv igen. Så og kunne du komme på det, uden at skulle trappe ud af opiaterne? Ja, altså den historie kommer her. Det er sådan, at du skal være afholden i 48 timer, når du skal starte op på det produkt eller det præparat. Så du må ikke have taget noget i 48 timer. Og det med det sagt, så du skal møde op med abstinenser. Fordi at de her to, stoffer, det er stoffer, som sidder på dine receptorer i hjernen, og de kan ikke begge to være der, hvis man kan sige det sådan. Okay. Billedligt fortalt. De kan ikke sidde der begge to. Så jeg møder op. Jeg kører direkte fra arbejde, og så til misbrugscenteret. Og jeg tænker, jeg skal bare ind og have det, og så skal jeg ligesom stabiliseres, have den dosis, der passer til, at jeg har det godt, og så kan jeg køre hjem igen. Men igen, så har jeg jo haft et kolossalt stort sidemisbrug af fentanyl oven i metadon. Så jeg indtager det der stof, som egentlig bare skal tage mine abstinenser og gøre mig normal igen, så jeg kan køre hjem. Og efter 30 minutter går det fint, og efter 35 minutter, der sidder jeg inde på klinikken med en ung pige, som skal hjælpe mig til at få den rette dosis. Og jeg kan huske, at jeg siger til hende, at det her, det kommer til at sparke som en hest. Og jeg kan bare mærke sådan en... det føles som om, at det er sådan et tæppe, der bliver sådan trukket hen over hovedet. Og så kan man bare mærke, at det her, det bliver helt forfærdeligt. Så ja, i løbet af få minutter, så bliver jeg ekstremt syg. Så syg, som jeg aldrig har været før. Så det går helt galt inde på den klinik, og jeg får det voldsomt dårligt. Og den der stakkels unge behandler, som sikkert er noget ung sygeplejerske eller et eller andet, hun går i panik og ringer til lægen. Og lægen, han siger til hende, at du skal bare blive ved med at fylde på af det her stof, det her, som skal hjælpe mig ud af det, indtil at han får det godt. Så hun skal... Nej. Jo, det er faktisk sådan, man gør det.
Der er ikke så meget andet at gøre. Netop fordi det her ligesom skal have overtaget i kroppen. Ja. Ja. Men det går galt, fordi at jeg har så meget andet i min krop, som slet ikke spiller sammen med det nye, som skal være styrende i kroppen. Hvor lang tid går der så før, at altså, bliver hun så ved med at fylde på, indtil du har det godt? Jeg ligger der i 8 timer. Altså, jeg får så mange mavekramper, hver gang hun giver mig det her. Det er bare sådan noget, det er sådan et lille plaster, som skal ligge under tungen. Men hver eneste gang, hun fylder det i munden på mig, så får jeg det så dårligt, og jeg får så mange kramper, at jeg triller ned af den der briks. Altså, det er sjovt at tænke på i dag, men det, jeg husker allerbedst sådan fra den dag, det er lyden af hendes sådan kontorstol, der er sådan, hvor hun sådan skubber sig tilbage med benene, sådan så der kan blive plads til, at jeg kan rulle ned på gulvet og tage skraldespanden og kaste op, eller hvad jeg skulle. Og efter de 8 timer, kan du så gå ud derfra? Nej. Det ender med, at jeg ved ikke, hvad der er gået 5 eller 6 timer. Så siger hun til mig, er der nogen, vi skal ringe til? Og så siger jeg, at I må gerne ringe til min far, men jeg har bilen, så han kan først være her om lang tid. Men han ender med at komme derop, og de bliver ved med at fylde på med det her, fordi at det simpelthen bare skal ind og overtage i kroppen. Ja. Men reaktionen er jo fordi, at jeg har det her kæmpestore sidemisbrug, og så kommer der det her andet stof, som går nærmest i krig for at få overtaget i min krop på de her receptorer, som sidder i hjernen. Ja. Så det er jo fordi, at det er den her reaktion, der sker. Men jeg ender med at blive kørt hjem af min far. Og nu har du været på det her i hvor mange år? Jamen, siden 2020. Shit. Og der er ikke nogen udsigter for, at du skal stoppe på det? Jo, helt klart. Jeg har store planer. Jeg startede jo på 37 milligram om dagen. Og i dag får jeg 1,2 milligram om dagen. Okay. Ja. Der er fandme sket noget, var? Der er sket noget, og nu skal jeg ikke længere møde op på misbrugscenter hele tiden. Jeg får en sprøjte en gang om måneden. Så ja, det er også rart. Jeg har været vant til at skulle tage utrolig meget medicin. Altså mange gange om dagen. Også selvom at det var det her sådan, hvad skal man sige, gode præparat, som hjælper mig helt vildt. Som giver mig et normalt liv, som stiller, lægger et låg på abstinenserne. Ikke, gør, at du ikke er syg, men du har det almindeligt, ligesom alle andre, og du kan leve et almindeligt liv. Kan du nogensinde blive bange ved tanken om slet ikke at skulle være på noget? Ja. Det er et ekstremt godt spørgsmål. Fordi at det er et spørgsmål, som jeg har stillet mig selv 100.000 gange. Kan jeg leve uden noget som helst? Jeg kan jo nærmest ikke huske, hvordan det er ikke at være på noget som helst. Så selvom det er 1,2 milligram om dagen, så er det 1,2 milligram, som jeg er utrolig bange for at sige farvel til. Det er vel på en eller anden måde, altså sådan, don't get me wrong, men en form for sutteklud. Altså sådan det her med, at det bliver jo en tryghed at vide, okay, så længe jeg har det her, så falder jeg ikke tilbage. Ja. Men der er jo ikke nogen del af dig lige nu, af hvad det lyder som, der savner dit gamle liv. Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg laver jo alle de ting, som jeg kun kunne drømme om dengang. Altså for at sammenligne, så en af de ting, jeg kan huske, den måde, jeg havde det på, var, at mens jeg var i misbrug, hvis jeg gik forbi nogen, der gik på gaden, en gruppe af mennesker, som gik og grinte, så tænkte jeg, og i hvert fald overbevist om, at de var på noget. De har taget stoffer, fordi at så glad kan du ikke være, uden at være på noget. Hvis jeg sidder og ser fjernsyn, og ser nogen, der griner i fjernsynet, så tænker jeg med det samme, de har taget noget. Du kan ikke sidde der og grine og være så glad, uden at have taget noget.
Og sikkert oxy, fordi at, Ja. Føler du, at du kan det nu? ja. Har du fundet tilbage til sådan den her bare fuldkommen normalt menneskelige følelse af at være glad, når man er glad, og ked af det, når man er ked af det, og grine af en joke, og græde, når der er noget dårligt, der sker for en? Altså både ja og nej. Altså, der er utrolig mange ting, som jeg stadig ikke kan finde ud af, og stadig skal have hjælp til. Der er utrolig mange bivirkninger ved det også, har jeg fundet ud af. Jeg har exceptionelt dårligt, en dårlig hukommelse. Jeg har svært ved sådan, hvilken hylde jeg skal lægge mine følelser på, sådan. Og altså, det er jo noget at få hjælp til alt det her, og gudskelov for det. Altså, det er jeg mega glad for. Men for mig at se, så er der ligesom 2 slags følelser. Altså, glad eller vred. Og så, altså, det kan godt blive meget gråt. Det er altså en af de alt ting, derimellem. Ja, præcis. Men det er sådan noget, at jeg får hjælp til, og det er jo både, altså det er jo ikke kun min behandler, som hjælper mig, altså igennem samtaler. Det er jo lige så meget min familie og mine kærester og mine venner, som, som hjælper med at få dig tilbage igen. Ja. Og man kan sige, lige nu, der lever du jo virkelig et liv, som har betydning på nogle helt andre punkter. Du foredragsholder nu, du læser til at blive pædagog. Og et år tilbage, ja. Et år tilbage? Ja. Ja, så nu begynder dit liv jo lige pludselig at se fuldkommen anderledes ud. Også bare noget, altså det her med, at du er med i den her podcast, du er med i andre podcasts, du er med i artikler, du deler glædeligt på, altså på hvad end kanaler, der nu byder sig. Du har jo på en eller anden måde fundet en vej for at bruge det her til noget meget gavnligt over for andre mennesker. Ja, altså underligt nok, så er det den vej, det er gået. Altså da jeg flytter til Vejle for at komme væk fra det hele sammen med min kammerat, der er det ligesom altså en nødløsning. Og hvis jeg bare kan få et nogenlunde liv til at fungere, så er jeg mega glad for det. Jeg havde ikke regnet med, at for det første, at jeg skulle arbejde med unge mennesker, holde foredrag, se mig selv i fjernsynet, høre mig selv i radioen, lytte til mig selv på en podcast, alle de her ting. Altså det er jo sådan nogle ting, som er så langt væk fra det liv, som jeg har været vant til at leve. Hvordan har du det nu, når du sådan tænker på din fremtid? Altså jeg tænker, den ser lys ud. En ting, der kommer med det her sådan liv, jeg har levet, det er nok også sådan, at se det gode i sig selv, og rose sig selv, klappe sig selv på skulderen, kan man sige. Sådan, så det er også en kæmpe stor læring, også at sætte pris på det, man laver nu. Altså, være glad for, at man kan tilføre noget. Altså, jeg plejer at sige, at jeg er i gang med sådan at betale tilbage til samfundet, betale tilbage til alle unge, som går ind i en fremtid, som er altså sindssygt svær, fordi der er så mange ting, som du skal sige nej til. Der er så mange tilbud, og især med piller. Så altså, det er virkelig bare sådan, jeg føler næsten en pligt at betale tilbage på den måde. Og så giver det mig også noget personligt. Altså det er jo en proces for mig også. Altså en måde at bearbejde alt det, jeg har lavet. Hvis du kunne give dig selv for 9 år siden, der prøvede det her for første gang, et råd, og måske nogle andre unge mennesker, der sidder og lytter med, hvad ville det være? Altså jeg tror, jeg ville spørge mig selv, om jeg godt var klar over alle de forfærdelige ting, det bringer med sig, når man går ned ad den her sti. Er du klar til ikke at være dig selv de næste rigtig mange år? Er du klar til at svigte dine venner? Er du klar til at forråde dine forældre? Gaslight din mor?
skylde penge til højre og venstre, have et liv, hvor det handler om overlevelse. Ja. Jeg tror ikke, man ved, at det er det, der følger med. Man tænker jo nok bare, det er en pille til en morgenfest, der føles lidt godt. Ja, og jeg stopper i morgen jo. Ja. Så, ja. Emil, er der noget her på falderebet, som du tænker, at vi skal have vendt eller snakket om? Eller er der andet, du virkelig godt kunne tænke dig at komme ud med her? Altså, vi har været lidt inde på det før. Altså, sådan, jeg prøver i hvert fald sådan at gøre det, der skal til for at ændre noget. Jeg havde et møde med nogle rigtig kloge mennesker for nogle dage siden, som også som er enige med mig, ja, sådan, i forhold til forebyggelsen, i forhold til de unge, altså at hjælpe de unge mennesker. Det er at tale om det. Så altså det jeg vil sige, det er nok, at vi skal ikke være bange for at tale om det. Vi skal ikke være bange for, at det har den modsatte effekt. Lad være med at tro, at alle bliver misbrugere, fordi de hører på misbrugere. Dengang jeg startede, der var der 0 oplysning. Der var ingen, der vidste noget om det. Altså, så jeg tror sådan, det kunne have gjort en forskel, hvis man kunne se sig selv i en tidligere misbruger, der kunne sidde og fortælle om det. Og kunne vise, at der faktisk er et liv på den anden side, og man kan komme ud igen. Og som dig fortæller, hvad konsekvenserne i virkeligheden er. Ja. Fordi det kan godt være, at der sidder en eller anden gammel matematiklærer på 65 og siger, du dør, og det er så dårligt, og du kommer til at sidde nede på Istegade eller et eller andet. Men i virkeligheden er det jo også bare personer som dig og mig. Præcis. Fuldkommen normale provinsunger fra Jylland, eller hvor fanden det nu fra, der kan komme ud i de her former for misbrug. Ja, og så er det jo vigtigt at sige, at når du er 16, 17, 18 år gammel, så har du har ikke lært at konsekvensberegne endnu. Altså, der er ting, der er meget mere vigtigt. Det er meget mere vigtigt at prøve nogle ting. Det er meget mere vigtigt at sige ja til ting. Så altså, det skal vi også bare huske at tænke over, at det er så vigtigt, at der er noget oplysning til de her unge mennesker, fordi at du er ikke klar til at konsekvensberegne som 18-årig. Der er, det går ekstremt hurtigt, når du er 18 år gammel. Så det er vores pligt at oplyse dem og forebygge dem mod det, der møder dem. Så hvis du er 16, 17, 18, 19, 20, whatever du er, og sidder og lytter med nu, den korte og den lange, sig nej. Ja, vigtigere er det ikke. Altså, hvis der er en ting, jeg kunne have gjort om, så havde jeg sagt nej til den første pille. Simpelthen. Og det er det, du kan give videre? Ja. Emil, jeg tænker, at vi holder her. Men altså, du skal bare have kæmpe stort tak, fordi du har lyst til at dele din historie og dine oplevelser. Jeg er helt sikker på, at det er noget, der gør en forskel. Selvfølgelig. Og som sagt, så gør jeg alt, hvad jeg kan på forskellige platforme. Hvis man har lyst til at følge med fortsat, så kan man gøre det på min Instagram. Emil Rehab. Yes, 100%. Og den lukker vi på, hvis du vil høre mere til Emil og hans historie, så find ham på Instagram, Emil Rehab. Tusind tak. Lige netop i dagens episode er det ekstra vigtigt for mig at nævne, at du altså kan opsøge gratis hjælp, hvis du eller en du kender er i et aktivt misbrug. Alt efter hvilken kommune du befinder dig i, eksisterer der forskellige tilbud. For at finde frem til dem, der er relevante for dig, kan du gå ind på sundhed.dk og søge på rusmiddelbehandling i netop din kommune. Her vil de lokale tilbud og kontaktinformationer dukke op. Det var altså det for den her episode. Jeg håber, du er blevet klogere og måske fået nye perspektiver på dagens emne. Det har jeg i hvert fald. Til slut vil jeg lige sige, at det du lige har hørt er en personlig fortælling og kan derfor ikke bruges som vejledning. Så hvis du har brug for professionel hjælp, skal du altså ikke tøve med at opsøge din egen læge. Pas godt på dig selv. Vi høres ved. Podcasten er produceret for medicin.dk. Viden redder liv.